Opgørelser af miljøpåvirkninger, de skal afgrænses et sted. Og der benytter organisationer og virksomheder sig af det, der hedder Scope 1, 2 og 3. Det er lidt ligesom en første, anden og tredje grads forbrænding. Og den første, det er den, der er lettest at få fat i, og den tredje, det er den sværeste. Men den første er også den, der betyder mindst, fordi den er lidt mere irriterende, end den er farlig. Imens at den tredje har en ret betydelig påvirkning. Hvis vi kigger på et industrielt bageri, jamen så er Scope 1 deres direkte udledninger. Det er for eksempel, hvis de har en gaffeltruck, der brænder diesel af på lageret. Deres Scope 2, det er al den strøm og varme, de køber fra andre forsyningsselskaber. Og Scope 3, jamen det er alt andet. Det betyder sådan set også, at Scope 3, det er alle deres ingredienser. Det er svært at få fat på, fordi det kræver, at dine leverandører de har informationerne. Internationalt så er det heller ikke aftalt, hvordan man skal opgøre Scope 3. Og derfor så er der heller ikke nogen påkrævning om, at landene gør det. Men vi gør det faktisk i Danmark. Og vores udledning den er større i udlandet, end den er inde i Danmark. Og derudover så har den praktisk talt ikke ændret sig de sidste i over 30 år. Så man kan måske våge at påstå, at vi bare har drejet på nogle af de lette håndtag. Hop ind på linket for at få en bedre forståelse på, hvordan det her Scope 1, 2 og 3 det fungerer.